Nathike, mand. Hej. Hej. Yes. Vi er Laura. Og vi er i toget mod Køge. Yes. På vej til Nathike. Vi glæder os mega meget. Hej. Vi står her i køen til Nathike. Ja. Og vi kan ikke finde Emilie og Amanda. Og vi har ikke deres numre. Og jeg ved ikke, hvilken tog de kommer med. Hej. Vi har nu fundet Amanda! Og nu kun en i patruljen, der har vores præsending. Så nu står vi stadig her på Rødvig Station, og festen, vi holder humøret oppe. Vi holder humøret oppe, vi er fuld på energi. Nathike kan bare komme an, og vi har vundet. Vi har allerede vundet. Cool. Vi ses. Så vi er begyndt. Super duper. Okay, vi står her på Rødvig Station stadig. Og nu venter vi kun på vores sidste medlem, Emilie, fra Skanderborg. Og ulereflekser, ham her, han hedder Preben. Preben. Ja, min matematiklærer. Ej, det er Bente. Okay, så er vi næsten færdige med det her lange besøg. Indtjekning, shit noget. Ja, der står en Hitler wannabe, som lige har bedt os om at stille op i noget patrulje. Efter vi har set på sådan en video køre igen og igen rigtig lang tid, og vi er inde i sådan en stor hal. Og vi har lige fået den første bolle med Nutella, og det var ordentligt godt. Det var og vi har også knækket en pose et eller andet slik. Uden mig. Ude af hækken, der har vi Laura. Ude af hækken. Vi er krydset ind til en anden mark. Vi er på vej til et checkpoint. Det er Amanda og Louise. Men, det er lørdag. Klokken er snart lidt i 5. Den er 4:30. Vi har ikke sovet endnu. Det skal snart være et checkpoint. Næsten et checkpoint. Vi er ikke blevet fanget endnu. Status er, at vi er ikke blevet fanget. Vi har lige fået druesukker. Så nu er vi ordentligt sagt. PT. Okay, det lyser mig lige i hovedet. Har vi det vi er meget godt. Pisse fresh. Og pisse klar til at sove sammen. Vi er pisse meget på afvej. Er vi begyndt? Ja. Way, så er vi snart ved checkpoint. Vi når det. Hvad er klokken? Den er lidt over 7. Nej, 7:30. Så vi når det. Det gør vi. Det er fedt. Hvordan går det med dig? Det går rigtig godt. Jeg har lidt ondt i mine fødder. Men ellers er det godt. Jeg tror, min hjerne er gået i stykker. Nå, okay, så nu er vi ved at finde vores sovepose frem og ligge under. Og Laura derude, hun gik. Det var ikke så godt. Men hun har virkelig gjort lidt kildesækket. Så nu har vi indtaget et kirkerum. Der er meget hyggeligt, så vi er ved Hellested Kirke. Så hvis I ser vores video, tak for lån. Checkpoint. Ja, vi har været på checkpoint 1, og det var efter meget lang tid. Og sådan, det er bare 13 kilometer. Nej, det var det ikke, men vi er stadig i live. Ufanget. Og vi har stadigvæk boller med Nutella. Og 2 glas Nutella. Og hvis man går ud af døren, så går man ind i kirkegården. Du sover på selv på en kirkegård. Men vi skal kun sove sådan lidt under 2 timer, så vi tænker, at vi nok overlever. Den filmer allerede. Jeg elsker bare de friske i forhold til andre, vi har mødt til bare sådan og talt døde. Okay, skal vi lige lave sådan en? Ej, med hænderne. Ja, jeg elsker flyveskum. Ja, okay, og hvem er skræmmet? Har vi så? Brækker mig lige om lidt. Hvad er vores det der med, at noget med modder og lopper? Ej. Slik. Er det her slikket godt nok? Okay, altså jeg prøver. Er de her rene nok? Ej, der mangler lige lidt. En lille smule på den anden side der. Hun er meget godt igennem der. Smukt. Flotte jager. Det er altså godt. Handicappet derhenne. Ja, det kan jeg sige, der røg ud på min bord. Ej, det er jeg skyld. Ja, okay. Jeg røg det ikke på din bog, det vil jeg godt. Ej, tak. Det sjove er, at vi kender ikke rigtig hinanden. Sådan, det er første gang, vi møder hinanden, ikke? Så det er sådan super lækkert. Ja.
Jamen, det Okay, jeg filmer den, når den gør jeg den. kommer til at grine. Jeg er meget kilden. Hvis man ikke har sådan den store kaffe. Okay, her har vi så Amanda, der slikker flødeskum af Helenas fødder. Hvad? Ja. Snor. Er det også... Nej, det er bare til at binde vores Jo. kloak. Det er vores eget snor. Det er vores eget snor. Så står vi bare på sådan en toilet. Er det godt nok, det der? Ja, det er vores eget snor. Der står en kande kaffe, som I vil. Ja. Tak for det. Yes. Jeg kan finde noget. Er det film? Ja, det er film. Er den begyndt? Ja. Vi sidder nu her inde i vores lille præsendingshus. Vi har Louise, der er skadet. Vi venter ikke 10 år. Vi venter på nogle samaritter. Og vi har lige slikket Vi har lige slikket flødeskum af hinandens fød. Af tæerne faktisk. Tæerne. Det var nyt. Man lærer hinanden at kende på. Ja, det er dejligt. Kan du Og, køre på hinanden? Vi venter nu på samaritterne, og vi synes ikke rigtig at blive fanget af banditter igen. Selvom dem vi lige blev fanget af. Hvor meget flinke. Shit, hvor var de nice. De var Jeg ordentligt kunne altså optur. godt lide ham, der havde en søster, der hed Ida. Ja. Han var altså nice, han kunne jeg godt lide. Så hvis I er en af dem i den mega seje patrulje og ser det her, ikke, så skal vi bare sige tak, fordi I gjorde det her. Den fangeting til en ordentlig sej. Nej, men det dog blæser her. Ja, det blæser lidt meget. Og der er sådan lidt, der er en vej der, og den er vejen derop, og vi venter sgu sådan den her favoritbil. Vi ved sgu ikke helt, hvor den er henne. Så nu sidder vi bare her under den her præsending, vi lige har fundet på at flytte rundt om vores ting. cirka sådan. Okay, Så er vi i gang med at hvor er vi henne? lave tøjkæde, som vi kan se. Vi laver 45, der skal være 50. Vi mangler 5 meter, og vi har ikke mere. Vi kan lægge det, så vi har hele tøjet. Vi må ikke smide mere tøj af. Vi må ikke smide mere tøj, ellers så det bliver interessant. Så vi gør. Men vi skal ikke starte. Vi er på arbejde. Okay, og så har vi der. Her er Louise der. Vi er så dårlige, og vi ikke kan finde ud af at... Kom så, Louise! Vi er sådan. Du kan godt. Du kan godt, Louise, du kan godt. Du er sej, Louise! Ja, vi vil. Der er lidt tilbage. Du kan godt. Vi vil, Louise. Vi vil. Jeg var færdig. Så, Louise, hvor er du god. Okay, så kører vi. Vi skal lige have noget lys på jer. Ja. Det kan jeg lys på dig. Okay, Tøser, fortæl. Ned med albuen. Er det startet? Ah, Nutella. Vi er fremme. Færdige. Slut Biduski. Vi er i mål. Kun én mand nede. Så det er rigtig dejligt. Ja, hvad er klokken? Den er lidt over 1. Den er 20 minutter i 2. Halv 2 siger vi. 20 minutter i 2. Og vi var her cirka lidt over 1. Og den åbnede klokken 1. Vi har været ret seje. Mega seje. Fordi vi er i afveje. Som er mega seje. Og afvejagtige. Og nu går vi os til at sove.